Så snakker jeg lige lidt. Så, igen, eller her er så noget for vores kanosalat. Det er noget af det smukkeste. Der kan Gud godt gå hjem og vugge, er vi blevet enige om. Vi kan se her. Ja. Og der er en svale. Som han siger, det er en expensive nest. Det er fordi, at de faktisk bruger svaleredderne til at lave mad af. Og så koster det 1 milliard baht, cirka. Ej, 100.000 tror jeg, de siger. Vi kigger lige på Andrea her og se, hvad hun har at sige. Ja, det har du. På vandet. Ja. Hvordan har du det med at være i Thailand, Andrea? Ja. Er det vildt godt? Ja, det bader i vandet hjemme. Ja. Hvad er det bedste ved at være i Thailand? Bad. Ja, det er skønt. Thomas? Der er et bølgebassin. Det har du. Bølgebassin, du er i havet, din ånd. Thomas, hvad siger du? Det er lækkert. Det er helt vildt lækkert. Er Thailand okay? Yes. Vi er jo en jungle lige nu. Ja. Vi sejler i regnskoven. Ja. Det er vildt. Ja, det er fint. Så slapper vi.